Jeg havde fornøjelsen af at være ude og besøge en skole i Avedøre, hvor de sagde, at det første år var det gået. Altså, det var lige til at lukke op og investere ting i, fordi det fungerede bare ikke, og alle var frustrerede, og sygefraværet steg, og eleverne fik egentlig ikke den undervisning, de skulle have. Og da de så ligesom havde sat sig ned, lærere, pædagoger, ledere, bestyrelse, fundet ud af, hvad er det egentlig, der grundlæggende er, der vores største problem, og var nået frem til, jamen det er, at vi ikke har fået det, altså vi får det ikke skemaplanlagt på den ordentlige måde, vi får det ikke organiseret på den ordentlige måde, det bliver et helvede i dagligdagen, fordi vi løber altid og føler os bagefter. Og det de jo så kunne fortælle nu, det var, at de havde fået organiseret det sådan, at man havde undervisning i forskellige bånd, sådan at faggrupperne både havde forberedelsestid sammen, og de havde undervisning på de samme tidspunkter. Og som de havde, det var så nogle af naturvidenskabslærerne, de sagde, det havde så også den fordel, at så underviste de hele overbygningen på naturvidenskab samtidig. Og så kunne de faktisk godt nogle gange dele det 7., 8., 9., så kunne man vælge ind, ville man være sammen med, nu kan jeg ikke huske, om han hed Karsten, eller hvad han hed, men han hed sådan et eller andet, eller ville man hellere være sammen med den anden. Og det kunne de godt styre på den måde. Det kunne de godt styre det. Der er jo kommunalt selvstyre, og det betyder jo også, at man kommunalt laver prioriteringerne. Herunder har vi jo også en række kommuner, der faktisk har afsat flere penge til både børneområdet og til skoleområdet i år, end de gjorde året før. Der er tilsvarende også kommuner, der har valgt at skære ned. Der ligger i vores model med den måde, vi har valgt at organisere os på, at det er kommunale beslutninger, og det er der, hvor man også kan påvirke, hvordan prioriteringerne skal være. Hvis vi kigger på vores folkeskoler, så er der jo op til 40.000 kroners forskel sådan per omkostninger per elev fra den dyreste kommune til den billigste kommune. Og der er ikke en til en sammenhæng mellem, at dem, der bruger allermest, det er så der, vi har de bedste resultater, og eleverne trives bedst. Så altså, jeg tror, man skal passe på med at sige, at bare man sender en større check, så løser man alle problemerne. Det gør man ikke. Men du er jo fuldstændig ret klar at sige, at der er nødt til at være de fornødne ressourcer også til at implementere den reform. Altså hele grundlaget for reformen var, at der skulle bruges 7,2 milliarder til reformimplementering. Det er den aftale, der er lavet mellem KL og den tidligere regering, og som jo også er en del af forudsætningen for, at den bliver til noget. Og det er klart, at det er der jo nødt til at være en opfølgning på, at det også står mål med det, der var aftalt. Og hvis jeg kigger, nu ved jeg godt, så er der nogen, der siger omprioriteringsbidrag. Altså, men hvis jeg kigger på, hvad kommunerne samlet set har svaret på pædagogerne, og hvad de samlet set har svaret, eller isoleret set har svaret på henholdsvis pædagogerne og lærerne, så er det hver især langt over det samlede omprioriteringsbidrag for kommunerne. Tager jeg min egen kommune, som jeg bor i, så kan man konstatere, at hvis man kigger på deres budgetter, så er der tilfældigvis kommet mere administration. Til gengæld har man sparet nogle andre steder. Og derfor er jeg også bare nødt til at holde fast i, man er nødt til lokalt at holde fast på, hvordan prioriteringerne skal være, og der også afkræve, at man har nogle prioriteringer, hvor man så investerer i henholdsvis sit børneområde eller sit skoleområde, hvis det er det, der er til diskussion lokalt. Vi er jo økonomisk fortsat udfordret i vores samfund. Alt fra oliepriser, der koster op mod 5 milliarder bare de kommende par år, fordi de er faldet mere, end hvad man havde forestillet i sidste fremskridning, betyder noget i forhold til, hvor stor er investeringsrammen, til at vi får et massivt antal flygtninger hertil i de her år, som koster rigtig, rigtig mange penge. Så altså, jeg hører det ikke som klønt. Jeg kan bare sige, at den dagligdag, jeg går rundt i, der vender vi hver en krone. Og kigger jeg ud over kommunerne, så ved jeg, at de gør det samme. Og jeg kan så også bare se, at der er, som jeg sagde, næsten 40.000 kroners forskel mellem den kommune, der bruger mest per elev i folkeskolen, og dem, der bruger mindst. Og det er bare ikke sådan, der er en en-til-en sammenhæng mellem, at dem, der bruger mest, at det er der, hvor der er hverken de bedste resultater eller nogle lærere, der så siger, her svømmer vi i penge. Så det handler i høj grad også om, hvordan bruger man ressourcerne, hvordan prioriterer man ressourcerne lokalt. Mit eksempel på det her med de 40.000 var egentlig bare for at illustrere, at det ikke sådan, at de kommuner, der bruger flest penge, så nødvendigvis har lykkedes med alle opgaverne. Jeg synes, det er vigtigt at holde fast på, at det handler i høj grad også om, hvordan man organiserer det, hvordan man prioriterer ressourcerne. Og det er jo også altså, noget af det følgeforskningsrapporterne, som vi jo også diskuterede i efteråret, da den kom, jo høj grad viser, det er, at hvis man skal have samarbejde mellem pædagoger og lærere til at fungere, så er det en meget vigtig ledelsesmæssig opgave at sørge for, at man har forberedelsestid på de samme tidspunkter. Fordi det er klart, at hvis man skal kunne lave undervisning, som støtter op omkring hinanden, og man ikke har forberedelsestid, som egentlig går på tværs, det gælder også inden for de enkelte faggrupper, ja, så kan det være ekstremt vanskeligt at få samarbejdet til at fungere. Ja, og det, ja, nu kan jeg se, at der kom der en masse fingre. Det tror jeg ikke, jeg skal blande mig i, hvordan man skal få det til at fungere, men jeg kan i hvert fald konstatere, at nogle steder fungerer det, andre steder der gør det overhovedet ikke. Man er altid nødt til at have en afvejning af kvalitet over for kvantitet. Jeg oplever også, at i den diskussion, vi i høj grad tager i forhold til paragraf 16b og brugen af paragraf 16b,
kan man nogle gange egentlig opnå flere resultater ved at have to medarbejdere på en klasse, så man i højere grad kan undervisningsdifferentiere, så man måske kan arbejde mere intensivt med en gruppe. Det er jo den her diskussion, hvordan skal vi bruge ressourcerne? Og det synes jeg i høj grad også er en diskussion, vi har taget fat på. Når Anders siger, at der er kommet færre lærere, så er jeg bare også nødt til at sige, at der er kommet til gengæld mange flere pædagoger, faktisk også flere, end der er kommet færre lærere, så det samlede medarbejdertal er højere. Og det ved jeg godt, at det er så også fordi, vi har valgt at organisere det på andre måder med folkeskolereformen i forhold til, at pædagogerne skal spille en rolle, ikke i fagundervisningen, men spille en rolle i forhold til de øvrige elementer, der ligger i skoledagen. Jamen altså, der er jo kun én samfundskasse her i landet. Det er vores fælles kasse. Altså, det at kommunerne bruger nogle penge, regionerne bruger nogle penge, og noget udmøntes direkte fra staten, gør jo ikke, der kommer hverken flere eller færre penge af det. Og det er jo også derfor, der så bliver lavet aftaler, bindende aftaler mellem kommuner og stater, mellem regioner og stater hvert år. Og i den kommuneaftale, som den tidligere regering lavede med kommunerne i forhold til finansieringen af folkeskolereformen, var der en aftale om, at der skal bruges 7,2 milliarder mere frem mod 2020 i forhold til også at sørge for at implementere reformen. Det er jo selvfølgelig noget, der bliver fuldt op på, men det ligger jo i den måde, som vi har valgt at organisere vores land på, at der vil være de der forskelle. Altså, at der er nogle led, hvor man så har en lokal beslutningskraft. Både en lokal beslutningskraft, som du nogle gange kan være enig med, og en lokal beslutningskraft, som du nogle gange kan være uenig med. Og jeg tror egentlig ikke, at lykken ville være gjort i, at man lagde flere beslutninger ind på Christiansborg. Snarere tværtimod. Så derfor ønsker jeg sådan set at holde fast ved, at selvom det kan være frustrerende nogle gange også som minister at se, at der kan være langt mellem det, der egentlig var visionerne og intentionerne, og så det, man møder konkret derude, så tror jeg stadigvæk, at den stærkt decentralt styrede model er det bedste af de modeller, der er. I Aabenraa Kommune har man valgt nærmest at lave en taxameterstyring af institutionerne, hvor man lægger pengene ud på den enkelte institution, hvor man også har den her diskussion i forhold til børn med særlige behov, at pengene følger med ud på institutionen, har gennemsigtighed omkring, hvor pengestrømmene er. Det er vel ikke sådan, at de altid så ikke også bliver efterspurgt penge i Aabenraa Kommune, det tror jeg i høj grad, der gør. Men der bliver ligesom lavet lokal ansvarliggørelse. Synes jeg, det er en rigtig god model? Ja, jeg synes, det lyder som en rigtig god model. Vil jeg så bestemme, at alle andre kommuner skal have den samme model? Nej, det har jeg ikke tænkt mig. Så det at tro på et decentralt styre er jo så også at lade de enkelte kommunale bestyrelser finde den model, der så passer lokalt. Og det gælder faktisk også på det her område. Noget af det, der bliver øvelsen i forhold til inklusion, det bliver at prøve at synliggøre, hvor altså gennemsigtigheden i forhold til pengestrømmene. Fordi det er jo også noget af det, nu var Claus, der talte om landevejsrøvere. Altså, det vi jo også nogle gange kan se, det er, at der faktisk er penge, men man føler ikke, man har fået dem helt ude på institutionerne. Det, der kan være med til at gøre, at man faktisk så kan have en lokal debat om, hvorvidt pengene følger med, det er jo, at vi får en bedre gennemsigtighed omkring pengestrømmene i forhold til, hvad der bliver brugt på de enkelte institutioner. Det er klart, at mit spørgsmål går på, hvordan kan ministeren være med til at sikre, at børns individuelle og sociale trivsel vægtes lige så højt som faglige resultater? Altså, det synes jeg faktisk, vi gør. Og så kunne jeg jo godt høre på noget af det, I sagde tidligere, at det er mere det faglige, der slår igennem. Vi har lavet en folkeskolereform, der både fokuserer på, at børnene skal trives bedre, og de skal lære mere. Altså, at det er to ben. Jeg taler ikke om uddannelse, uden også at tale om dannelse, fordi det handler også om at skabe robuste unge mennesker. Og det er en vigtig del af det. Vi kan også se, vi har selv lavet en undersøgelse fra ministeriets side, som vi lancerede eller sendte ud her i posten, som faktisk viser, at de elever, der trives godt, de lærer også bedre. Og det er måske ikke sådan rocket science, men det er faktisk første gang, hvor vi kan se den der talmæssige sammenhæng på det. Og jeg synes bare, det er med til at bekræfte, at man må ikke tage let på opgaven om at sørge for, at ungerne også trives i deres skolemiljø. Fordi hvis de møder op med en knude i maven og ikke føler, at de har venner, jamen, hvordan skal man så kunne koncentrere sig i matematikteam dybest set? Og derfor er det for mig lige så vigtigt, at vi sørger for, at vi har nogle inkluderende læringsmiljøer, hvor alle børn trives, og de børn, som i dag ikke trives, at vi gør mere for, at de kommer til at trives i skolefællesskabet. Ja, altså jeg skal jo ikke kunne sige, hvordan det er ude på det enkelte lærerværelse. Altså jeg oplever ikke, den er forsvundet. Hverken sådan som samfundsdiskussion eller opbakningen til folkeskolen, som netop en af de her bærende piller, som du også taler om. Og jeg mener sådan set også, det grundlæggende for en god skoleudvikling.
at man tager både en pædagogisk diskussion og en faglig diskussion ude på lærer. Jeg kan ikke genkende det der billede af, at vi skulle have afskaffet, at der skulle være lærerindflydelse, og man skal tage den pædagogiske faglige diskussion overhovedet ikke. Altså, men vi kan heller ikke diktere den. Altså, det er det, der er med netop self-efficacy og de ting. Det er jo også, at den skal vokse ud af fagprofessionen. Og jeres lyst til også at både have de vilde langhårede diskussioner, men også dem, der er ikke specifikke omkring 7. B, der så ikke er særlig velfungerende. Det er mellem dig, mig og læserne, hvis du lige har en milliard eller to ekstra med. Har du det? Nej, det har jeg ikke. Og jeg tror faktisk også, at de her ting, de handler om meget mere andet end kun økonomi. Det handler om alt fra organisering til engagement, til at vi får genetableret hele den positive opbakning og tro på, at vores folkeskole er en vigtig institution i både vores børns liv, men også i vores samfund. Så det handler jo alt om, at vi skal have forældrene mere engageret på at bakke op omkring skolen som institution, lærerne som den autoritet, man skal være i undervisningen, så man egentlig får genetableret den der respekt, der jo også skal være. Altså, det er jo det, jeg synes, der er problemet ved den meget negativitet, der også kommer frem i medierne. Jeg ved godt, I skriver ikke altid de gode historier. I skriver om de steder, hvor tingene falder ud, og det ikke går godt. Men det påvirker, og det er med til at give sådan et billede af, at det hele er skidt. Og det er ikke særlig sundt i forhold til også at få understøttet en positiv udvikling, hvor man må gå glad på arbejde, og man også tager fat om nogle af de udfordringer, der er. Og så bare en enkelt kommentar til det, Claus siger omkring 14, 14, 30 og 15, som jo sådan ligesom er reformens udgangspunkt i forhold til, hvor lange skal dagene være i forhold til de her 30, 33 og 35 timer. Det er jo ikke noget problem, at man en dag så siger, at om ugen siger, at nu har vi længere skoledag her, mod at man så har lidt kortere de andre dage. Det er jo ikke det, der er problemet. Problemet var, at vi så efter det første år, at der var nogle steder, skemaerne bare var svulmet op. Altså, jeg har set eksempler på skemaer, også her fra Fyn, hvor eleverne lige pludselig alle dage gik i skole på mellemtrinnet til 16.30. Og hvad var der så? Der var en teamspot inde i midten, hvor der ikke var nogen undervisning. Altså, forældrene var utilfredse. Eleverne synes, at skoledagene var blevet for lange. Det er jo det, der i høj grad har været reageret på, og som Herlevs borgmester også sagde, da vi mødtes til KL-mødet i Aalborg. Det skulle vi måske også selv have taget hånd om, sådan det ikke blev en diskussion på den måde, som det blev. Og derfor, altså Claus, hvis man vil undgå, at der også bliver en diskussion om detaljer, så skal man jo påtage sig ledelsesansvaret til også at undgå, at der bliver de her ting, der er åbenlyst ufungerlige, både i forhold til børnenes hverdag og i forhold til det at skabe godt indhold i skolen.